her? Ja. Ja. Ej, fy for satan. Prøv at tage. Jeg har lyst på AK. Nå, men det er der ikke. Prøv at tage pinden op, se pinden op. Yeah. Oh my fucking god. Fy for helvede, mand. Der er den jo. Prøv at se det der. Ja. Ja. Prøv at tage pinden op igen. Sig her over en view. Eller. Hvor er pinden? Ja, hvor er den henne? Nej, prøv at tage kyllingen op. Se kyllingen op. Hvor er kyllingen? Det er kyllingen. Det er kyllingen. No! Der er kyllingen. Og så var det pinden op fra... Man bliver helt sulten. Eller din telefon kommer til at stinke, når luften stiger op i den. Ja, det er fint. Du er jo godt klar, det er det her. Den er sur. Slut fra det vilde køkken.